Ved Vesterstrand i jeres Købing er der en lang række huse. Strandhuse, der er meget karakteristiske. Og der er også her ved Erikshale i Marstal. Der er der i dag 19 huse, strandhuse. Og de har ligget at sige 1920'erne. Og det er, når man kommer sejlende eller kommer spacerende ud på kysten, så er det noget, der fanger blikket øjeblikkeligt. Kystbevaringsforetagendet har været efter dem flere gange, men efterhånden har de fået øjnene op for værdien af dem, den kulturhistoriske værdi, og i dag er de fredede, og man værner om dem. De går jo af fra slægt til slægt, og herude der kommer man ud, og der er godt bemandet sommerdage, hvor flagene de bliver hævet til vejr, så man kan se, at folk er ude for at nyde vejret.